Hej alle sammen. I dag der skal vi snakke om W7's Lip Twisters. Jeg sidder her med hele kollektionen. Der er 10 forskellige farver. Der er nogen, der er lidt mørkere i det, så er der nogen, der er nude. Og så er der en enkelt rød en, som skiller sig mere ud i forhold til de andre. De her Lip Twisters, det er nogle af de mest cremede og mest pigmenterede lip liners, jeg har prøvet til dato. De får din læbestift til at holde i længere tid, eller liquid lipstick, eller hvad du nu synes, du vil putte ovenpå. Du kan bruge dem alene, fordi de er cremede og de er pigmenterede, og de holder bare generelt rigtig, rigtig lang tid. Så jeg elsker de her Lip Twisters, og jeg forguder dem, og jeg kan ikke snakke nok om dem, og jeg kan ikke snakke nok godt om dem. Noget jeg synes, der er virkelig godt ved de her Lip Twisters, det er, at det er en twist-up. Så du har ikke brug for en blyantspidser ved siden af, fordi det er der faktisk i de her Lip Twisters. Hvis du tager bunden af, så er der en spidser nede i bunden, som du så kan spidse din blyant med, hvis du synes, den ikke er spids nok. Så for at demonstrere, hvor gode jeg synes, de er, så vil jeg vise hver enkelt farve på mine læber. Min makeup den er meget enkel i dag, fordi at jeg gerne vil demonstrere, at selvom det er en meget nude lip liner, så vil den passe rigtig, rigtig godt til et enkelt look. Og et enkelt look, det er også det, som komplementerer bedst til sådan nogle mere mørke lip liners. For lige at gå igennem dem, så vil jeg lige hurtigt snakke om dem, imens jeg påfører dem på mine læber. Og så synes jeg egentlig bare, at vi skal komme i gang med videoen. Den her, der er i farven pink, det er en af mine yndlings af hele kollektionen. Den er nude, men den er mere på den pinke side, så den er meget hverdagsagtig og meget naturlig, hvis det er det, du er til. Så jeg synes bare, at den sidder rigtig, rigtig pænt på læberne. Very nude, det er en af de lip twisters, der er de lyseste i de brune kalorier. Det er også en matte finish, og det er også en, der sidder rigtig, rigtig pænt på læberne, selvom den er matte. Så har vi Rust. Det er også en mere mørk nude, men i den lyse ende, og det er også en matte finish. Så har vi Nude, og det er en mere koldtonet brun farve. Den ligner rigtig, rigtig meget Rust, men ikke helt. Det er også en matte farve, ligesom de andre, der har været indtil videre. Så har vi Nude Dew, det er den samme farve som Nude, og det er også en matte finish. Men Nude Dew, den er lidt mere varmere i tonen i forhold til Nude. Så har vi Champagne, den er lidt lysere end Nude og Nude Dew, men den er meget varm i tonen, hvilket passer perfekt til mine læber. Og det er en My Lips But Better Shade for mig i hvert fald. Og ja, den har også et matte finish. Så har vi Brown, og Brown det er en mere rødlig brun farve, og der er små glimmerstykker i, men det er ikke noget man kan mærke på læberne. Det er en rigtig, rigtig flot farve, og det er en meget naturlig rød farve, hvis det er, du synes, at en postkasse rød læbe, det er ikke lige dig. Så har vi Shiraz. Jeg er ikke helt sikker på navnet, men det er også en matte finish. Det er den samme farve som Brown, der er bare ikke nogen glimmer i, så det vil sige, at der er en matte finish i stedet for. Så har vi Merlot, og det er en meget, meget mørk farve. Den har nogle lilla undertoner, og det vil sige, at den er rigtig, rigtig god til efteråret eller vinter, hvor man har en meget mørk læbestift på. Så den her lip liner, den vil være rigtig, rigtig god til en mørk læbestift, fordi at en mørk læbestift, den har ofte brug for en lip liner, og der er den her rigtig, rigtig god. Red, det er den sidste farve i hele kollektionen, og det er selvfølgelig en klassisk rød farve. Hvad er en lip liner eller lip twister kollektion uden rød farve? Det her, det er den klassiske røde læbe, som jeg vil bruge hele året rundt, hvis jeg kunne komme til det. Og jeg vil højst sandsynligt bruge den mest til jul, hvor en rød læbe, den er et must have. Til alle de julefrokoster, der kommer, så kan du roligt tage den her lip liner på, fordi den vil holde din læbestift på hele dagen. Det var alle farverne, jeg havde at vise jer i dag. Jeg håber, I nød videoen, og så håber jeg bare, at I har det rigtig godt, indtil vi ses igen.